Må du være... Hvis Sepp var et stykke slik, ikke? Må du være sammen med, han vil være. Skolekridt. Det kan han godt lide, det har jeg set ham spise mange af, ligesom junglevrål og heksehyl. Jeg tror godt, jeg forstår, hvad du mener til gengæld. Er det fordi, han er hvid og tynd, eller hvad? Og nu er det ikke sjovt. Manden sidder i opkaldet. Kom tilbage. Min engel, min engel, min engel. Sepp, er du okay? Der er no way. Der er no way, der er no way, der er no way. Oh my god. Hvorfor skulle du være så sjov? Du må ikke bare lave sådan der. Lad os sådan der.